der flere har spurgt omkring anvendelsen af spændvidde-tabellerne fra Palsgaard, altså til anvendelse af PosiJoist, så har jeg valgt lige at lave en lille video, der forhåbentlig sætter lys på dette. I bæreevnetabellerne, eller i spændvidde-tabellerne, som det jo rent faktisk er, der får man at vide, hvilket spænd en PosiJoist kan klare, afhængig af hvilken CC-afstand. Det vil sige, at umiddelbart så er det jo logisk at tænke, at jo tættere de her bjælker ligger, ja, jo længere spænd vil de vel ikke i grunden kunne klare, fordi deres lasterbland det er jo ikke særlig stort, hvis de ligger tæt, og hvorimod hvis de ligger meget langt fra hinanden, jeg synes, kunne man mene, at med så stort et lasterbland hver bjælke så skal tage, at der må spændvidden jo blive mindre og mindre. Det er også sådan, det forholder sig, og hvis man bruger tabellerne, så er der, at man kan se selve rammesætningen for brug af tabellerne, de står hernede, hvor der jo fint også står, at tabellerne er beregnet med forudsætning af en egenlast af gulvet på 0,75 kN per kvadratmeter og en last eller tyngde af loftet, egenlast loft på 0,35. Og så har man også i de her tabeller taget det udgangspunkt, at nyttelasten det er altså svarende til boliglast, 1,5 kN, med et nedbøjningskrav på en 600-del af spændvidden. Samt, og det er vigtigt at lige have fokus på, samt maks 1,7 mm for en punktlast på 1 kN på midten af bjælkelaget. Og når de formulerer det sådan, så er det fordi, at der i trænormen, og det er jo Eurocode 5, og det er ikke på den måde pensum i bygningskonstruktøruddannelsen, andet end at man dykker ned i materialenormerne. Men i Eurocode 5, der er der en tabel 7.2, der omhandler nedbøjningsgrænser. Og det er vigtigt at læse nøje, hvad der står i den her. Der står nemlig, at nedbøjninger, der normalt sikrer tilfredsstillende deformationsforhold for simpel understøttede konstruktioner i anvendelsesklasse 1 og 2, for udkravte konstruktioner bør halvdelen af de givne værdier anvendes, altså hvis man har en udkravet bjælke. I langt de fleste tilfælde, og det vi taler om her i PosiJoist, det er jo simpelt understøttet. Der vil gælde, at når vi taler bjælkelag i etageboliger og inden for samme bolig, at man anbefaler, fordi det her er nemlig kun en anbefaling, man anbefaler, at for en punktlast på 1 kN, svarende jo sådan til 100 kilo, svarende til en, ja, en kraftig håndværker eller en kraftig person, anbefaler man en maksimal nedbøjning på 1,7 mm. Tilsvarende inden for samme bolig for den her flade last, som jo er boliglasten, jamen der anbefaler man, at etageadskillelsen ikke bør have en større nedbøjning end en 600-del af spændvidden. Men der står altså her, og det er vigtigt at holde fast i, bygherren kan specificere andre krav højere eller lavere. Det vil sige, som bygherre kan man sige, at det går nok, eller det er ikke et decideret krav, jeg har. Eller han kan tværtom også sige, at jeg vil have et endnu stivere etagelag, det er op til bygherren. Så det her er en anbefaling. Tilbage til tabellerne, hvor man jo kan se, at den måde Palsgaard har valgt at takte det her på, det er, at de har lavet to versioner af de her spændvidder. Den ene er den i parentes, hvor man ikke har kigget på den her
anbefaling, altså på hvor den her 1,7 mm nedbøjning, at det ikke er et kriterie. Hvis det ikke er et kriterie, så er tallene i parentes gældende, og det svarer jo til, at man siger, jamen med en given CC-afstand og de her forudsætninger, den her last per kvadratmeter, jamen der kan man have et spænd, hvis de ligger så tæt som 0,3, så kan man altså have et spænd på 8 meter. Hvis de ligger lidt længere fra hinanden, jamen så kan man kun tillade et spænd i henhold til de her kriterier på 7,6 og så videre ud af tabellen. Hvis tværtom, at bygherren stiller det her krav på, at jeg vil ikke have, at når en håndværker under opførelse måske, altså en enkelt last på 100 eller 1 kilo newton, at det så ikke bøjer mere ned end 1,7. Ja, så er der det kriterie, som står uden for parentesen. Altså hvis bygherren siger, at det er også et krav, jeg har, så kan man kun tillade, selvom de ligger med 1,3 på 5,4. Det er faktisk ligegyldigt, om det ligger på 0,4 eller 0,5, altså CC-afstanden. Fordi det her krav i normen, det er jo netop, hvis ikke håndværker eller en person på 1 kilo newton står på midten af bjælken, og det er klart, en enkelt last, den har jo en lille bitte udstrækning. Det vil sige, at der har CC-afstanden i virkeligheden ikke rigtig noget at sige, fordi at en bjælke, den vil jo bøje det, den nu bøjer ned. Og hvis det er kriteriet, så har Palsgaard regnet ud, at så kan spænden på den her bjælkedimension altså kun være 5,4. På et tidspunkt, der vil, fordi det kan så synes en anelse ulogisk, at man på et tidspunkt, og i det her tilfælde, så er det, når man kommer op på en CC-afstand på 0,8, jamen der er det her 1,7 mm åbenbart ikke længere et kriterie. Der vil I se, at der går pludselig ned til et tilladeligt spænd på kun 4,70. Og det er jo netop fordi, at i det tilfælde, der vil det være CC-afstanden og den almindelige beregningskriterier, der tager styringen. Og så er det klart, at så kan Palsgaard ikke tillade et længere spænd, selvom at det her kriterie på 1,7 mm er et kriterie. Så det er jo grunden til, at de her to tal også vil være det samme på et tidspunkt. Igen, hvis man tager næste dimension, jamen hvis kriteriet på 1,7 mm er i spil, så er 4,80, det er uanset hvilken CC-afstand man har, så er det det, der er gældende. Og på et tidspunkt, I kan se, hvis I følger tallet i parentes, så bliver det jo mindre og mindre, som er ganske forståeligt, at på et tidspunkt, når den almindelige last ligesom er styrende, jamen så er man jo også nødsaget til at sige kriteriet også for de her 1,7, at det kan jo ikke blive større. Så grundlæggende, når man skal bruge de her tabeller, der skal man sætte en forudsætning i sine beregninger, og man skal sætte en forudsætning fra bygherren. Vil han, har bygherre i henhold til normen, har han sat et krav, at han vil have, at det her med en punktlast på 1 kilo newton med en maksimal nedbøjning på 1,7 mm, er det gældende i det her projekt, eller er det ikke gældende? Når man har vedtaget det som en forudsætning, så kan man tilbage i tabellerne gå ind og bruge, hvis det er gældende, at bygherren har det her krav, jamen så er det altså de tal, der er uden for parentesen, at man hele tiden skal bruge. Hvis bygherren siger lige præcis det her krav på 1,7, det er ikke et, som jeg vælger at bruge. Jeg kan godt leve med de almindelige bæreevnekrav. Ja, så har man altså tilladelse i projektet jo at bruge de tal, som står i parentesen.